Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. I dag skal vi besøge Lene Mortensen. Om lidt banker jeg på døren, og så skal I møde et fantastisk menneske. Er der nogen hjemme? Ja, hej Mia. Hej. Velkommen til. Lene, vil du fortælle os om det at være Lune Smil og blive selvstændig? Og... Det kan du tro, jeg vil. Jeg vil bare invitere jer ind i mit kreative, klovne, hvile og idérum. Så kom I bare med ind. Nu er vi kommet her ind i dit dejlige kontor og arbejdslokale, og vi skal høre meget mere om dig, Lene. Eller hvordan er det, jeg skal præsentere dig for lytteren? Jamen, du skal præsentere mig som Lene Mortensen, ja. Og så er jeg omsorgskloven Lune Smil. Og du har andre roller engang, vel? Er du en fe og så videre? Ja, jeg har mange forskellige inden for området, og så kommer ud og holde foredrag. Men ja. I dag sidder du her sammen med Lene. Ja. Og den opmærksomme lytter kan måske godt huske, bagved der hænger der Georg Stage billeder, for vi har nemlig tidligere fået lov her fra TV Midtjylland at besøge dig og høre om dit hele lange spændende liv. Men i dag er vi her af en helt anden grund. Hvorfor er det, du har inviteret os igen? Det er jo fordi, jeg har taget springet og fået det, der er mit hjertebarn, og til at udvikle sig til at skulle blive min levevej. Så det, jeg har haft som sådan et bidjob, og hvad det hedder, haft som sådan... at det her har jeg bare fået på den menneskelige konto. Det skal jeg simpelthen lære og nu, og det skal blive til min levevej. Så dit sikre, faste, fuldtidsjob med pension og sygedagpenge, det har du simpelthen sagt op? Det har jeg sagt op, ja. Det skal vi høre meget mere om. Men vil du ikke lige tage os tilbage? Hvor er det, du stammer fra, og vil du føre os lidt op igennem dit liv, bare en lille kort? Det vil jeg gerne. Jeg er født her i Viborg. Og jeg har jo fået lov til at fortælle om hele min barndom i de tidligere programmer, hvilket jeg tænker, der er en kæmpe gave. Det skulle næsten alle prøve. Jeg tænker at få lov til at fortælle hele ens livshistorie indtil nu. Så her er jeg født, har to forældre, der er pædagoger, og har givet mig en dejlig og tryg barndom, der har givet mig alle de her kreative idéer. Glæden til at være i naturen, og glæden til at lege, og glæden til at lave noget med hænderne, og ture og være sig selv. Mærke sig selv. Det vil jeg tænke, det er noget, jeg har fået med mig i min barndom af min mor og far. Ja. Så fik du skolegang. Det var også her i byen. Men ja. Så var det, du tog en periode på Georg Stage. Ja. Altså, da jeg var 14 år, der så jeg sådan et billede i fjernsynet, der gjorde et kæmpestort indtryk på mig. Det var noget med noget blå vand og olietøj og sådan orange og nogen, der røg pipe. Og jeg havde sådan et billede, at jeg skulle simpelthen ud og sejle. Så jeg ringede til Fulton og hørte, om jeg kunne komme ud og sejle på det tidspunkt. Så spurgte de, om jeg havde stjålet en knallert. Og det havde jeg jo ikke lige frem. Men så fortalte de mig faktisk, at der var noget, der havde gjort af. Og det viser jo så noget om, at allerede dengang, hvis jeg sætter mig et mål, så går jeg også efter det. Så fordi da jeg var 17,5, så var jeg med ud og sejle med gjort af. Og jeg tænker, det også er meget det, der har givet mig mod til at... ture og tro på, at det er det rigtige, det jeg gør. Så det har du haft med helt fra din barndom, at man skal prøve at gå efter det, man kan mærke rigtigt for en. Ja. Bare ikke lige stjæle en knallert og for andre. Ej, for nej, lige præcis, det skulle man ikke. Fulton var for unge, der havde problemer. Ja. Og så kunne man komme derud, og så fik mange det rigtig godt bagefter, og ja. Der blev sat ansvar over på dem. Men Georg Stage, hvor længe er man med i sådan et ophold? Jeg var afsted et halvt år. Og tænkte du så, nu skal jeg simpelthen være... matroser ud på de syv have, eller jeg tog var det nok? Ja, det var nok på det tidspunkt, og jeg tog det jo simpelthen som en udvikling. En rigtig stor personlig udvikling, og det at kunne være sammen med rigtig mange mennesker, og være hjemmefra, og ikke at få søvn, og blive kaldt en doven snotkasse, og hundehoved, og jammerlap, og få mod til at gå op og sige til Ovesen, at jeg er ikke nogen
hvad det hedder, hundehoved og jammerlap. Og på det allerede det tidspunkt, så sagde Ovesen også til mig, det ved jeg godt, og jeg ved, at du vil blive noget med mennesker. Så Ovesen, han har været den, der også... Man har jo nogle betydningsfulde mennesker i ens liv, og det blev han i hvert fald også, det med, at han kunne se, at jeg kunne noget med mennesker, jeg kunne se også bag mennesker på en eller anden måde. At det gav dig en glæde god kontakt. At få lov at arbejde med mennesker. Ja, han kunne se det der ombord på Gevestad, at han vidste godt, at jeg ikke blev noget med hvad det hedder, teknik og skibsteknik og alle de der tekniske ting. Det er ikke lige mit, men det med mennesker, det kunne han se. Og det var dejligt. Og ham har du så taget med i baghovedet som en af dine mentorer? Der har fyldt rigtig meget, ja. Men du kommer hjem der, du er snart på vej ind i 20'erne. Hvad uddannelse tænker du, der kunne være godt for dig? Jamen, på det tidspunkt ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg vil være. Jeg får arbejde, eller jeg tager HF, og derefter så arbejder jeg på Rosmingsskole, på sådan en specialskole, hvor jeg er enormt heldig, at nogle af dem, som jeg møder nu som klovn, omsorgskloven, at det er nogle af dem, der har gået dernede, så jeg har jo egentlig haft en relation til dem uden næsen, og nu får jeg lov til at møde dem med næse. Så for der var du almindelig medarbejder? Der var jeg pædagogmedarbejder, ja. Og fik en rigtig god relation til nogle af de der børn dernede, og de kan stadig huske mig. Det er jo også dejligt. Så, og jeg kan også huske dem. Og nu får jeg lov til at følge dem, ved at jeg kommer ud og klovner sammen med dem. Ja. Har nogle gode venner der. Der er du så nogle år på Rosenvængeskolen. Hvor tager livet dig så hen? Jamen, så er der en af mine veninder, der siger til mig, at det kunne være, du skulle tage at blive ergoterapeut, fordi det er sådan et kreativt fag. Så jeg tager ergoterapeutuddannelsen. Og vil du fortælle lidt om, hvad den uddannelse? Man kender mere til fysioterapeut. Ja, ergoterapeutuddannelsen, det er meget det der med, at man ser aktiviteterne i hverdagen, og folks interesser og vaner og værdier. Og man kan godt se det ud fra, hvordan man sådan rent teknisk, hvis du skal lave et eller andet, så er det godt, du har nogle gode arbejdsstillinger, og du sidder rigtigt, og... Jeg tror, at dem, der kender mig, vil ikke ønske, at jeg kommer ud og ser på deres arbejdsstillinger, for det bliver sådan lidt skævt, og det bliver lidt sjovt, og det bliver sådan lidt, hvad føler du for i dag? Det er ikke lige dit bedste kompetence. Nej, men inden for psykiatrien bliver der også brugt rigtig mange ergoterapeuter, fordi vi kan så meget med, faktisk bliver uddannet rigtig meget i psykiatri, men også det menneskelige i, hvordan er det, man når ind til personerne og finder ud af, hvad deres interesser og værdier, og hvordan graduerer man opgaverne, sådan, så det passer til dem. Så psykiatrien, er det også ældreforsorg? Sådan noget? Er det også ældreområdet? Der kan man også bruge det, ja. Er det også jer, der er på værksteder? Hvor... Ja, det kan det også være nogen. Ja. Det var nok mere i dengang, da der ikke blev sparet alle mulige steder. Nej, men der var det også. Hvor lang er sådan en uddannelse? 3,5 år. 3,5 år. Ja. Og var det den rette hylde for dig? Det var det. Jeg skrev en ansøgning. Efter jeg var færdig, og så den nåede faktisk at komme i skraldespanden, men min mand han samlede den op og sagde, at nu skulle den afsted. Og den allerførste stilling, jeg søgte som ergoterapeut, den fik jeg. Og jeg har jo så arbejdet i socialpsykiatrien indtil nu her, ganske få måneder siden, hvor jeg har været bostøtte og været et værested og haft studerende og haft lov til at lave nogle åbne dialogmøder og ja... mødt rigtig, rigtig mange dejlige mennesker. Dem, jeg har været bostøtte for, har lært mig rigtig mange ting omkring det at være menneske. Og jeg kender, der er en, som der to, der lærte mig virkelig meget, hvor jeg en ung pige og siger, jeg forstår dig godt, hvor hun siger, hvordan fanden kan du forstå mig? Du kan overhovedet ikke sætte dig ind i, du har jo aldrig prøvet det. Og det er jo faktisk rigtigt, fordi hvordan kan man forstå et menneske på den måde, sådan, hvis ikke man har prøvet det? Men så har jeg jo begyndt, så kunne jeg jo sige, ved du hvad, det har du fuldstændig ret i. Men jeg vil rigtig gerne prøve at sætte mig ind i, hvordan det er. Og lytte til dig, og være nysgerrig på det. Ja. Så kunne hun måske selv komme med løsningerne, når hun fik dem sagt til dig. Og blev lyttet til, og blev set, og blev set som den person, man gerne vil se. Så jeg har jo rigtig mange dejlige venner, eller ikke venner, men bostøttefolk derude, for jeg har været bostøttefor, der også har betydet meget for mig, og mine kollegaer har betydet meget for mig. Så det var det rigtige for dig? At gå den vej og arbejde med mennesker. Bestemt. Men sideløbende, der fik du så lige pludselig et andet arbejde. Og det må du lige fortælle om, det at være omsorgsklog. Jamen, hvordan startede det overhovedet? Det var faktisk dengang, jeg tog min uddannelse som ergoterapeut. Da jeg skulle skrive bacheloruddannelsen, eller opgaven.
der dukkede hospitalsklovnene faktisk op inde i mit fjernsyn. Og på det tidspunkt, der søgte de ikke flere, fordi der havde været en lang periode, hvor der havde været pause i at søge. Men jeg fik så at vide, at der var noget, der hed klovnekaravanen. Så den uddannelse, jeg har, er helt anderledes end for hospitalsklovnene. Så det er en omsorgsklovneuddannelse, jeg har fået. Det kan være, at mange kender nok hospitalsklovene. Ja. Var du draget til dem? Var det, hvis der havde været pladser, var det så den vej, du ville have gået, tænker du? Ja, så har jeg nok prøvet at søge ind der. Men den uddannelse, jeg så har fået, altså hvis man har hospitalsklovnsuddannelsen på det tidspunkt... Ja, vil du fortælle lidt om det? Ja. Så tager vi din bag. Der vil man jo komme ud og blive uddannet inden for hospitalet, og du vil faktisk også få en praktikplads på hospitalet. Og derefter vil du også være sikret, at du har et arbejde på et bestemt hospital. Hvor jeg har taget min uddannelse igennem klovnekaravanen, og hende, der har uddannet mig, sagde, jamen, altså, hvis du har det i dig, så kan du videreføre det til noget, men vi kan jo ikke sikre dig noget arbejde. Men jeg har været enormt heldig, at i hele den der uddannelse, jeg tog, det har været et år, at der har været nogle forskellige, hvor jeg har fået noget teori, men også en hel masse praksis. Og det første, det var jo, at jeg blev kastet ud på strøget, hvor jeg bare havde almindelig klovnetøj på og mødte en, som der havde en stor betydning for min, en anden klovn, for min udvikling. Mødte jeg ham der, og vi mødte de hjemløse, og jeg fik at vide, at jeg skulle være i nuet, og jeg gik rundt og spurgte, jamen, har du et navn til mig? Jeg er fuldstændig ny klovn. Og jamen, i løbet af den tid, der på strøget, der fandt jeg min klovn. Jeg fandt ikke noget navn, men jeg fandt min klovn. Og jeg fik en kontakt til de der hjemløse, der var. Det var dengang med mig kramme, de kom med åbne arme og ville give mig deres paraply. Og, ja. Og det, sådan blev man kastet ud i det på din uddannelse, som jo virker betydeligt bredere end hospitalsklovnene, som jo også er målrettet fuldstændig til det arbejde, de skal udføre, så, og gøre en fantastisk gerning. Ja, helt sikkert. Men der er de ligesom inde i en meget fastlåst ramme, også hvad man må og hvad man ikke må, hvor det virker, så din klovne er meget bredere. Det er i hvert fald en vis omsorgsklovn, så den er bredere også inden for specialområdet. Vi startede i en børnehave, og så sluttede af på et asylcenter, hvor vi simpelthen var klovne en hel uge, så det var også en del af praktikken. Og der havde vi prøvet at være også på et sygehus. Vi havde prøvet at være inden for dementområdet, specialområdet. Dementområdet, det var virkelig der, hvor jeg fandt ud af, at der kunne jeg gøre en forskel. Og det var det at komme ud og møde en ældre dame, der lige pludselig var i en eller anden magisk, hvor man kom ind i hendes leg og hendes verden, og hun kommanderede en til at pusse sine sko og vise et spejl og gå ind i den der leg. Det var simpelthen så givende for mig. Og der havde du også en kæmpe tryghed i kraft af dit arbejde. Altså, du er ikke bange for mennesker, også nej, om man er lidt skæv og lidt anderledes. Nej, bestemt ikke. Det er lidt sjovt. Mine børn, de siger altid som mor, det er lige sådan nogen, du kan finde ud af at snakke med, hvis det sådan der, hvis vi møder nogen, der er lidt... Er lidt anderledes. Er lidt skæv. Ja. Men jeg holder virkelig af de skæve. Jeg er selv skæv. Ja, ja. Og længe leve, så, alle. Ja, ja, ja. Hvordan man sådan er. Men det her, du tager så adfærdsklovne uddannelsen sideløbende med dit arbejde, hvor du næsten er fuldtidsansat. Hvad kræver det, hvis der nu også er nogen, der lytter med? Hvordan bliver man? Jamen, hvis du går tilbage, så jeg ved faktisk ikke lige nu, om omsorgskloven har, eller klovnekaravanen har. Men ellers så er det den vej, at gå ind og søge på klovnekaravanen. Og hvor lang tid tager det? Det her, det er over et år, hvor man så siger, at man har noget praktik nogle gange i København, og noget praksis, og så får du nogle forskellige teori. Noget af det der med, det er, at du også lærer at koble hovedet fra. Sluk det, og så være helt dig selv. Mærk dig selv, og kunne tro på, at det er det rigtige, det du opfanger. Det er en stor del af uddannelsen. Så det er også en selvudvikling, du gennemgår der? Det er det. Og der var også nogen, der har taget det, som kunne se nogle af dem, der var på kurs, eller på den der uddannelse, der tog det som sådan en selvudvikling. Hvor ofte var du afsted? Jeg var afsted 4 gange om ugen. Nej, hvad det hedder? Jo, forskellige uger. Og så har jeg så været afsted så hele den der uge, der, hvor vi så havde praksis. Ja. Så det skal man kunne tage ud af sit arbejde, nogle uger, man er afsted. Ja, eller sådan noget der. Så er det jo en udvikling hele tiden. Det, jeg fik at vide, det var jo, at vi kunne ikke være sikre på, at vi kan ikke sikre dig noget arbejde, men hvis du har det i dig, så kan du viderebringe det til nogle forskellige ting. Ja.
Og hvor mange var man i sådan en klasse eller på sådan et hold? Var vi... Jeg tror, vi har været en 10-12 stykker, ja. Og kunne du også mærke, at det var det rigtige for dig? Kunne du mærke, at her ja, er det godt? Og... det kunne jeg. Altså noget af det, jeg var jo helt vildt spændt på, jeg vidste jo ikke rigtig, hvad det var. Jeg havde et håb om, at det var noget andet end at spille teater. Okay. Fordi det der, når man spiller teater, jeg har også spillet rigtig meget teater, også sanger inde på Lyon nu her, som noget af det sidste. Og så med i Gydeteater, og det kan man jo høre om, jeg har fortæller i Børne... ja, Viborgs By, eller Børne, hvad de hedder. Ja, Børnebyen, derfor kommer ja, du meget ind på, både ja, dit liv, ja, både med, så, med teater og underholdning. Ja. Så, men når man spiller teater, så ved man jo, hvad man skal sige, hvad man skal gøre. Man har nogle replikker, man ved, hvordan man skal stå, og man ved, hvordan, hvad ens medspillere vil gøre. Og det gør jeg jo ikke, når jeg er klog. Ej, og publikum holder sig på de stole, de nu er blevet sat på. Sådan. Også det, ja, lige præcis. Og det gør jeg jo heldigvis ikke, når jeg er kloven. Altså, det er jo det, jeg holder allermest af, når jeg er ude af kloven. Det er jo, at der er jo ikke nogen... vi har ikke nogen plan i, hvordan det her det kommer til at gå. Det er jo lige præcis i nuet. Og så opfange de ting. Men der kommer du der nogle gange til at stå i nogle situationer, hvor... er der noget, der også kan være grænseoverskridende over for dig? Eller noget, der kan være svære? Er der nogle udfordringer ved, at man netop ikke har de der replikker og ved, hvad du skal sige? Eller er det det der med at hvile i sig selv, og så tage det, der kommer? Altså, jeg trives faktisk i det. Jeg tænker det der med, fordi der er mange, der siger, jamen, har du, hvad så, er der nogle gange, hvor du føler, at du ikke kan slå til? Og hvis jeg har en plan inde i hovedet, det skal gå sådan og sådan, så vil det jo være rigtig mange nederlag. Og det har jeg jo ikke. Så jeg er jo klar på åben på, hvordan at tage imod. Så derfor så har jeg jo ikke noget, hvor jeg kan sige, tjikking. Altså, hvis jeg kan mærke, og det har jeg faktisk ikke rigtig mærket, det der med at kan komme, hvis det vil gå dertil, hvor jeg kan sige, at jeg har kommet til at gå ind over nogle grænser, og der kom jeg for tæt på, eller sådan noget, så vil jeg føle, det var forkert. Men jeg har altså så god en fornemmelse af, hvor jeg skal være henne, og hvor jeg skal gå, og hvad jeg skal, at jeg får nogle enormt magiske oplevelser, og livsbekræftende oplevelser, når jeg er afsted. Så det er jo langt fra kun det talte sprog. Du skal også kunne kropssprog og aflæse øjne og mimik og trækker folk, så ja, alle nærmer lige præcis. Det sig. Og det lærer man jo også mere og mere, jo mere du gør det. Men du får så den uddannelse, og du er ikke lovet noget. Du har stadigvæk dit faste arbejde herhjemme. Hvad er så det første, du kan huske fra... hvordan kommer man så i gang, når du selv skal stå på egen ben? Jamen, det er lidt sjovt, du spørger mig. Fordi jeg var jo på... ja, det første var jo, at jeg blev kastet ud på strøget. Og det var jo det der med at sige, at jeg er ny klovn. Er der nogen, der har et navn til mig? Og det var der jo ikke over i København. Og så er jeg jo ikke den der, hvor jeg tænker, nu skal folk ud og se mig og høre mig. Og det er ikke den, men jeg vil så gerne dele. Så jeg tog mod til mig at kontakte Viborgs Det Folkeblad, der for mange år siden. Og hvor de så var der og lavede en artikel med mig. Og Viborg havde heller ikke noget navn. Og så var jeg så tog jeg endnu mere mod til mig ved at skide den der grønne snemand i at kunne... og ville dele det der med. Og så tog igen lidt længere ud, så tog jeg kontakt til MidtVest og var faktisk på der direkte i 20 minutter. Og derefter så havde jeg jo egentlig til, at jeg tænkte overhovedet ikke over, at det var reklame. Overhovedet ikke, for jeg ville jo så gerne dele og fortælle de her historier, og de havde været ude og opleve mig som klovn. Men derefter så begyndte der jo nogen at ringe til mig, efter de havde set det der program, hvor de havde nogle idéer om, kunne vi prøve det af inden for det med området og inden for nogle børneområder. Sådan, hvor, så det var faktisk der, hvor det startede. Og så er jeg så kommet i kontakt med noget, der hedder Lastbiler for Børn, hvor jeg så er med ude at køre lastbilchauffører, der simpelthen tager initiativ til. Og sådan en helt konvoj, hvor de mødes alle lastbilchaufførerne, og så kører man igennem byen og tager ud og giver børn på sygehus oplevelser. Og har været også noget her, det er noget af det sidste, jeg det er med motorcykler, hvor de simpelthen gør noget af det samme, tager ud på julemærke hjem. Riders with Heart, ja. Men vi er stadigvæk... Og det har jo været frivilligt. Det er frivilligt. Det har været det her frivilligt i starten. Det har været frivilligt. I start, det med dementområdet, det var jo noget, jeg har prøvet af. Og der betalte de mig ganske få penge for at prøve af, og så kunne de være med til at udvikle det i det, ikke? Og det andet, det har været frivilligt. Og lastbiler for børn og det med motorcykler, det er noget af det, jeg siger, det vil jeg gerne blive ved med at lave frivilligt. Og alt andet skal jeg jo så lære på en anden måde at sige, at det bliver min levevej. Så der skal også noget på lønkontoen. Mm.
Men nu skal vi så lige lidt tilbage igen, ja. Og vi skal nok komme til firmaet. Det er, du skulle jo have figuren, du skulle have navnet. Klovene er jo meget, meget forskellige. Nogle kan lide store sko, og nogle er kun hvide og har spidse hatte. Og, hvordan finder man sin egen klovn? Og... Altså, hvis jeg... Du kan give mig min hat derovre, så kan vi se. Det kan du tro. Fordi jeg var ikke i tvivl, at det første, jeg skulle have med mig, og det faktisk så sagde jeg, det var sømandshatten, fordi det var den, der gav mig modet. Det var Geos dage? Ja. Så når jeg tog hatten og Lunis hat på, og den, det er den, der giver mig modet. Så det er det, der symboliserer Geos dage og modet og ture og sætte sig selv i spil og springe ud på dybt vand. Så det var hatten. Og det så hatten. Luni, kan man også høre i programmet, hvor navnet, men det må du også lige gentage her. Hvor det så kom fra? Det fik jeg så, da jeg så kontaktede til MidtVest. Så der var de faktisk med. Det var en konkurrence, der blev lavet, at dem, der kunne give det bedste navn, det, de kunne få et besøg af mig. Og ingen numerolog kunne have fundet et bedre navn til dig? Nej, for Luni, det betyder varm på latin. Og så har jeg jo så, jeg er med i nogle forskellige klovnefestivaler, som der også var, de sådan her smilte, der det blider og tyder og sådan lidt skør. Og, ja. Ja. Så det passer rigtig godt. Der er mange, der tror, at jeg hedder Luna, men Luna betyder måne, og jeg ser jo mere det som kold. Men Luni betyder varm. Så skulle du have noget tøj. Nu har vi ovenikøbet så smart et billede af dig på din fine t-shirt. Jamen, jeg er jo faktisk lige her, ja. Du er jo lige der med hatten og det hele, fordi så skulle man jo også vælge, du har nogle fine sko og, og bukser og sådan noget, du kan selv sy. Men det skal man jo også lige finde ud af, fordi det er så dit kostyme, eller hvad man siger. Når du er ude som Luni Smil, så er det Det er Lunis tøj. Ja. Altså det her, det er jo faktisk en nederdel. Man kan også se den over. Ja, vi kunne faktisk godt. Ja. Vi skal nok lige filme. Ja, kan tage det længere. Men, og der er jo en masse lommer i den. Så jeg kan jo have en masse alt muligt ting og sager i Lunis lommer. Og efter jo flere minder, jeg får jo flere små børn, har jeg jo også sådan, der lige er sådan trullet en lille bitte smule små. Og så er de kunne komme ned i lommerne, fordi vi ikke helt har kunnet være hinanden. Så der er simpelthen så meget liv og glæde og nærvær i de lommer. Man ved aldrig, hvad der så kan du lige trække både glimmer og røde næser og alt muligt. Lige så det vidste du, at der skulle være lommer, der skulle være plads til hemmeligheder. Det er faktisk min far, der har været med til at komme med ideen. Fordi jeg snakkede om, at jeg godt ville tænke mig at lave sådan en eller anden nederdelsagtig noget. Så sagde han, så var han med til at tegne den med at putte de der lommer i, så kunne vi jo sidde og tegne den sammen. Og hvor hurtigt efter du er færdiguddannet, eller er det under uddannelsen, du allerede begynder at bygge figuren op? Ja, det var faktisk, jeg tror jeg var halvvejs i uddannelsen, hvor jeg begyndte at have de der ting. Og så har jeg så videreført det der med, at Luni har også sømandsfarverne, styrbord og bagbord. Så jeg har så også, det sidste jeg har fået, er jo faktisk min motorcykeljakke. Skal I prøve at se, altså fordi jeg så, hvor det så også er styrbord og bagbord, og selv har fået lov til at farve, hvad der nogle farver jeg gerne vil have på. Så det trækker du med? Og sømands, har jeg også i kraven. Men hun begynder at fylde mere og mere og mere i dit liv. Ja. Hvor hurtigt bliver det mere end måske sådan en weekend og sådan noget? Hvor hurtigt bliver det... Altså, du har stadigvæk dit fuldtidsarbejde. Hvor meget fylder hun sådan op? Jeg er stadig nogle gange om måneden på den måde. Så nogle gange, så hvis der er et eller andet... jeg så gerne har ville så her kunne afspacere og så tage med til det, eller bruge min feriedag på det. Og prøv at fortælle nogle forskellige. Nu har du fortalt om motorcykler og lastbil. Hvor er det ellers, man har kunnet møde hende? Fordi i mange år har jeg jo så også været en del af Søndersløbet, hvor jeg så har været med til. Og der starter man faktisk med de helt små om morgenen og slutter af inden for psykiatrien. Det var faktisk derfor, jeg kontaktede dem. Det var fordi, jeg rigtig gerne ville have prøvet dag inden for den der psykiatriverden også, hvor jeg arbejder. Eller arbejdede, hedder det jo nu. Skal jeg vende mig til det? Yeah. Ja. Men det er sådan en dag, hvor man simpelthen, de starter med de helt små, og så slutter af i psykiatri og handicap. Så der har jeg været med i mange år, og jeg har faktisk en rigtig sød historie. Lige det, at jeg gik selvstændig, der var der så en, der skrev, at hun var så glad for omkring det der, men nu havde jeg jo tid til at kunne lave noget mere, og jeg skulle bare vide, fik jeg en besked over Messenger, at hendes datter, selvom det var 5 år siden, at hun havde mødt Luni, så havde hun stadigvæk et billede hængende på
på værelset, og hun kunne stadig huske mig og begyndte og stadig snakke med mig. Yeah. Så jeg har rigtig mange kontakter den vej også i Søndersløbet. Og jeg havde jo TV MidtVest med en hel dag, hvor de fulgte mig også, for der er blevet en rigtig fin program af det. Og de fik mig til at reflektere bagefter, hvad er det, jeg kunne. Og det var faktisk det, jeg kom tilbage i luni. Jeg tænker, jeg kan se, jeg ser dem og ser hver enkelt, så de føler sig også set. Og det er jo ikke, det er ægte. Det er jo ikke noget, jeg tænker, det er vigtigt for det her, men det er så naturligt for mig at se enkelt og være nede i øjenhøjde med dem og tale det sprog, de er. Men så også for børn, som man måske ellers bare ser i en klovn i fjernsynet eller i cirkus. Man kommer ikke tæt at tale med dem, som det barn der har fået lov til for dig. Og hun har jo tegn til tale og har ikke så meget sprog. Og... Men I kunne finde fælles sprog? Ja, at hun kunne stadig huske mig. Jeg har så i de her coronatider har jeg også ringet og skrevet, om de var på Messenger, så jeg havde lige selv været klovn, så kunne jeg skrive. Så den der genkendelsesglæde, den var jo bare stor. Ja. Ja. Det er noget af det, man har set, at til Søndersløb, så kan det også være, at vi lige skal runde snapsting. Så har der været både snapsting. Til jul og sommer. Vil du fortælle lidt om, hvad en klovn laver midt i Viborg Store Altså, jeg kunne jo takke faktisk også for mange år siden, om de kunne bruge en omsorgsklovn, hvor de sagde, det vidste de faktisk ikke helt, hvad de skulle bruge til. Og så var jeg faktisk frivillig de første 2 år, og så har de så faktisk hyret mig ind, hvor jeg har været med til morgensang, og det at gå rundt og give nærvær og livsglæde og... Jeg tænker også, at jeg har bygget bro. Luni er god til sådan at bygge bro og kunne sådan få folk samlet. Og det der at kunne få nogle sjove oplevelser. Jeg har så haft det der... Jeg har givet et klovnekys. Det må man jo så heller ikke i coronatiden lige nu. Men selvom jeg har været med i snapsting i mange år, så det med at lige at få den der lille prik på næsen. Ja, for der er nemlig noget, når man får et klovnekys, så sætter det jo spor. Det gør det. Og, hvad og er det? Det er jo kontakten. Hvordan er det, næsen ser ud, efter man har fået et klovnekys? Så får man sådan en lille rød prik på næsen. Jeg har faktisk mødt en ung mand som oppe i byen senere, som havde en rød næse, som havde glemt det. Og så... det er så skønt. Det er så fint. Ja. Og det må man ikke lige for tiden. Så... Men det her med snapsing, altså, det får dig nemlig langsomt over i at blive lønnet, også hvor du ellers har været meget frivillig. Så begynder de jo så at sige, at vi vil gerne have dig, og hvad skal du så have for det? Og så skal jeg jo begynde at lære at sætte pris på, hvad det er, jeg skal give. Og det griber jo om sig. Hvornår kommer tankerne overhovedet ind i, at kan det her blive min levevej? Er det det her, jeg vil? Hvornår begynder det? Jamen, det er først, fordi det er jo 12 år siden, du tog omsorgsuddannelsen. Ja, men jeg tror faktisk, der er flere, der har tænkt tanken inden mig. Omkring det her, kan det blive min levevej? Fordi det er faktisk først nu her i løbet af det sidste halvår, at jeg har begyndt at tænke, selvom der har været corona, jeg har haft tiden til at tænke i, er det her, kan det være muligt at blive min levevej? For jeg havde rigtig mange aftaler her i foråret, der faktisk blev aflyst, fordi jeg var kommet til at snakke med alle mulige forskellige. Det er meget sjovt, at coronatiden for dig, hvor du har været helt nedlukket, der kommer du til at tænke på, kan jeg leve af det her? Altså, det er sådan helt den omvendte verden. Jeg tror, man kan sige, at det har givet noget ro til at kan reflektere og kan til at sige, at de der ting, som der var i foråret, som der var meningen, jeg skulle over og undervise over på i Søndermarkskirken, konfirmander i det med at kunne mærke sig selv og ture at være sig selv, og hvornår møder man nogen, som man føler sig fuldstændig tryg ved, og bliver man for stor til at lege, og sådan nogle ting. Og det blev jo aflyst, og jeg havde nemlig et rigtig spændende program til snapsting, helt anderledes i, at vi ville prøve at lave noget workshop, med hvor de store børn skulle møde små børn, og lære dem at finde klovnen frem ind i maven. Og alt det der, det blev jo aflyst, og på det tidspunkt havde jeg faktisk også en slags orlov i at kunne prøve at få på de her ting af. Så jeg havde tiden til at gå og tænke i, at der er altså noget, der gror og der kan leve. Og det skal ikke passe, at det er corona, så, der har gjort, at jeg ikke kan føre det videre. Så jeg har fået tiden til at tænke. Ja. Så vi ser på gensyn i program 2 her, hvor du har lovet at fortælle meget mere om det at være selvstændig. Det glæder jeg mig til at få lov til at dele.
Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30.